DSB-logistisk logik fungerede Kolding som endestation. Der gik ikke tog igen for næste morgen. Dankortet og mobiltelefoner var opfundet, men jeg kendte ikke nogen, der havde det. Jeg havde det i hvert fald ikke. Det eneste, jeg havde, var et par spraydåser i tasken. That's it. Ingen penge og ingen steder at tage. Jeg havde festet, drukket øl og malet graffiti med nu afdøde Taben og June og Lisa. Og ikke gjort noget ved den personlige hygiejne et par dage. Det var ret tydeligt, at folk kiggede skævt til knægten med de røde øjne og malerstæk på bukserne. Der var han hvileløst omkring og lignede en, der havde brug for at sove i 1000 år. Men Kolding var ikke det værste sted at strande, for byen havde, i modsætning til de fleste andre provinsbyer i Danmark, en graffiti-scene. I Kolding var der bøger på de lovlige vægge og i tunnelen. Der var crime pieces langs linjen. Der var enkelte inner city pieces. Der var throw-ups og sølvpieces på gods og trash-togene, der stod parkeret på baneterrænet ved stationen. Og der var tustags i bybilledet. Der var med andre ord noget at se på. I Kolding var der specielt 2 navne, der stak ud. Og jeg tror, de fleste utilpassede og kreative spraydåse-entusiaster i Danmark kendte til aliaserne Edge og Skin. Jeg besluttede mig for at køre bumsestilen og crashe på banegården. Det gjorde flere af byens mere tvivlsomme eksistenser også. Vi nikkede til hinanden. Vi var i samme båd. Og jeg havde sovet på stationer masser af gange. I Paris, i Rom, i Hamburg, i Fredericia og alle mulige andre steder. No problem. Jeg fandt et fredeligt spot på flisegulvet. Strategisk udtænkt i forhold til kiosken, der sikkert åbnede tidligt. Dørene var kølig luft, hvor kølig vind trak ind og billetkontor. Tasken med kander var min hovedpude, og min jakke fungerede som dyne. Jeg blendte vist ret godt ind i det brogede billede. Kolding kunne noget, som kun København og til dels Odense og Aarhus ellers kunne. Tiltrække skrivere fra andre byer. LJ fra Sønderborg, TPC fra Åbenrå, LSD fra Fredericia, West Ways Jew og mange andre fra Odense lagde alle vejen forbi Kolding. Det gjorde de største navne fra København også. Legenderne, Sæk, Rens, Sæk. Det var nu ikke kun byens vægge, der var dekoreret af unge, der var inspireret af fænomenet, der var opstået i New Yorks ghetto- og slumområder. Banegårdens stinkende og uhumske lokummer var også overmalet med tags, politiske tilkendegivelser, platte vittigheder og et varieret katalog af tilbud om homosex. De erfarne landevejsridere og hjemløse typer med massive alkoholpromiller og dårligt blandet knak i blodet skældte ud på hinanden, de usynlige dæmoner og insekterne, der summede omkring i ankomsthallen. Jeg opgav hurtigt at sove. Træt, sulten og irritabel pakkede jeg mit gear og gik ud langs skinnerne, hvor der er en helt speciel stemning og en helt speciel ro, som er umulig at forklare, men som alle, der har været der, kender. Jeg gik bare sydpå, i retning mod Vamdrup, uden jeg dog havde tænkt mig at gå dertil. Jeg gik på svællerne, der ligger i en afstand, der lige netop ikke passede med en skridtlængde. Forbi et stort lovligt edgespis. Jeg gik forbi en gavn, der var blevet udsmykket som en del af et malerprojekt for bistandsklierker. Og jeg gik forbi hurtigmalede sølvpises på væggene, og tags på strømboksen og signalskiltene. Hvis det ikke var fordi beton, mursten og tags og et enkelt blinkende nærlys blev afløst af marker og stjerner på nathimlen, så havde det føltes som en storby. Da det begyndte at blive lyst, og der ikke var lang tid før jeg kunne tage et tog hjem, gik jeg tilbage. Tæt på stationen fik jeg øje på en ensom godsvogn. Den stod parkeret på det yderste spor. Der var tags på, Københavner-tags. Når man stod på den side, der var skjult fra perronen, og de første morgentrætte pendlere, der skulle på arbejde, så kunne man næsten ikke ses. Jeg fandt mine dåser frem og tegnede et throw-up op. Jeg hørte ikke den eldrevne arbejdsvogn, der kom imod mig, før den passerede mig på sporet ved siden af. I et sekund eller to havde jeg øjenkontakt med en arbejdsmand inde i toget. Jeg tænkte ikke så meget over det. Vi bare var færdige. Men det blev jeg ikke. For arbejdsmanden brød sig åbenbart ikke om mit foretagende. Pludselig stod han der. Han var rasende. Han ville have fjernet alt graffiti fra vognen. Alt! Han trak sin pegefinger hen over et tag for at bevise, at malingen var frisk. Men der kom ikke noget på hans finger. Han gjorde det en gang til på et andet tag, men med samme resultat. Vi glodede på hinanden. Han så forvirret ud. Han havde lige set, at jeg stod og malede. Du skal fjerne det hele. Eller i hvert fald noget af det. Så han var lidt mere afdæmpet nu. Jeg trak på skuldrene, som om jeg ikke forstod ham.
Han knuppede et par fingre mod endnu et tag. Ingenting. Han sukkede højlydt og mumlede, at han ville ringe efter politiet, og så gik han. Det gjorde jeg også. Det kan godt være, at Trapholt, Koldinghus og mange andre af byens historiske og kulturelle seværdigheder er det, de fleste mennesker forbinder med Kolding, men i undergrundsmiljøerne er Kolding kendt for graffiti.